Det er et værtshus. Det er ikke en dagligstue med far stål hjemme. Jeg bor her nu! Nej. Altså, så var tidvandet kraft, der er noget så voldsomt, ikke? Altså, vi taler jo 6 meter. De skal alligevel bare til at se TV-avis rundt omkring. Åh, hvad fanden, John. Går du stadig rundt og drømmer om parcelhuset, lillemor? Så du den tjeners øjne? Ham der? Mm. Og det er bare guitaristen. Han er en fast del af inventaret. Altså, prøv lige at høre her. De der folketingspartier, ikke? De lover og lover. Og det bliver altid det samme. Så der er du, hva'? Mm. Jamen altså, så er der nogen mente, altså. Så skulle vi stoppe med at spille i Vovsebølle forsamlingshus, ikke? Du skulle være ude på de store steder, ikke? Har du ikke fået bid i aften? Åh, jo, jeg skal bare lige ud og skylle efter, ikke?